I Vallensbæk Menighedsråd vil vi rigtig gerne opfylde regeringsmål om at reducere CO2-udslippet med 70%. Derfor har vi nedsat et udvalg, der hedder Grøn Omstilling. Der har vi ved hjælp af diverse regneark prøvet virkelig at se, hvordan kan vi optimere vores CO2-udslip. Hvilke positive bidrag får vi fra vores forskellige jorder. Vi har præstegårdshaver, vi har en kirkegård, vi har fællesarealer, og vi har et kæmpestort landbrugsareal. Jeg oplever af og til, at folk de kigger forbavset på mig, når de hører, at vi her i Vallensbæk er ved at plante en kirkeskov. Hvad har det med kirke at gøre, spørger folk. Og jeg tænker lidt, at når jeg møder mennesker og ser, hvor meget de kommer til kirke, hvor meget de har behov for bro, når de kommer, hvor meget de har behov for at blive taget ud af hverdagens uro og hverdagens støj, så tænker jeg, at det giver virkelig god mening at give dem et sted, give os alle sammen et sted, hvor vi kan gå hen og være lidt alene med vores samtale med Gud og os selv. Og et sted, hvor vi måske kan få kalibreret vores indre GPS. Når vi kigger på landbrugsarealet, så fik vi jo hurtigt ideen, at hvis vi konverterer det til en skov, så vil vi få et endnu større og meget bedre CO2-optag. Vallensbæk er også karakteriseret ved at være en af de kommuner, der har allermindst skov i hele Danmark. Men ved at slå de kommunale arealer og kirkens arealer sammen, så kunne vi rent faktisk komme hen og rejse 16 hektar skov. Ved en skovrejsning kan vi få et stort CO2-oplag, men vi kan bestemt også få et rekreativt område, som kan være til gavn for ikke alene menigheden, men alle byens borgere. Og vi kan få et væsentligt bidrag til at øge biodiversiteten i området. Så derfor en helt naturlig idé.